Enhedslisten blev stiftet i 1989 af Venstresocialisterne, Danmarks Kommunistiske Parti og Socialistisk Arbejderparti. Det gjorde de, fordi hvis de gik sammen, kunne de skabe et politisk alternativ til Venstre for SF. Enhedslisten kom for første gang i Folketinget i 1994 og har udviklet sig til et selvstændigt parti, som i dag har over 10.000 medlemmer. Enhedslisten tager udgangspunkt i den socialistiske ideologi, hvor staten skal overtage ejerskabet af virksomhederne, og vigtigst af alt, sørge for, at alle borgere er så lige som overhovedet muligt. Udover deres socialistiske udgangspunkt forgrener Enhedslisten sig ud i den revolutionære socialisme, som går ind for at forny samfundet, for at få et frisk syn på landets styre. Enhedslisten har bogstavet Ø, fordi det var et ledigt partibogstav i 1989, hvor de blev dannet. Men også fordi der er et Ø i rød, grøn og økologi, hvilket er noget, som partiet går meget ind for. For at alle politikerne i Enhedslisten ikke skal sætte sig ind i alle de ting, som der skal snakkes om, så er det blevet delt ud, hvilke politikere, der arbejder med de forskellige ting. Der er især 3 vigtige personer i partiet. Det er Johanne Schmidt-Nielsen, som er politisk ordfører og arbejder med indfødsret, udlændinge og integration samt ligestilling. Christian Juhl, som arbejder med arbejdsmarked, udenrigs og udvikling og Nordisk Råd. Og Per Clausen, som er gruppeformand, han arbejder med energi, klima og miljø, dyrevelfærd, fødevare, landbrug og fiskeri samt medier. Enhedslistens mærkesager tager udgangspunkt i økonomi, klima og miljø og retssikkerhed. Enhedslisten vil kæmpe for, at alle borgere skal have adgang til velfærd og økonomisk tryghed. Derudover vil de søge ordentlige vilkår for arbejdsløse og vil droppe skattelettelserne for de rige i samfundet. Enhedslisten går ind for 100% bæredygtig energi, og de vil gå ind for at investere i grønne arbejdspladser. Inden for deres mærkesag retssikkerhed vil de arbejde for frihed og menneskerettigheder. Diskrimination af udlændinge og i det hele taget af folk fra underklassen er ikke acceptabel i Enhedslistens øjne. Enhedslisten er meget venstreorienteret. De ligger derfor helt ude til venstre på højre-venstre-skalaen. De ligger også helt til venstre på den værdipolitiske skala, da de har meget moderne holdninger til miljøet, udlændingepolitik og teknologi i forhold til Dansk Folkeparti, som har meget traditionelle holdninger. Enhedslisten er et støtteparti for Socialdemokraterne, så hvis du stemmer på Enhedslisten, stemmer du automatisk på Socialdemokraterne. De har 4 mandater i Folketinget. Der er stort set lige mange kvinder og mænd, som stemmer på Enhedslisten. Deres vælgere kommer for det meste fra København, en af hovedstadens forstæder eller andre storbyer, hvor man bekymrer sig mest om luft- og kemikalieforurening, sygdom og dårlig økonomi. Man interesserer sig ikke så meget for kriminalitet og terrorisme, som f.eks. Dansk Folkepartis vælgere gør. Det er ofte dem, som får deres løn fra kommunen, som stemmer på Enhedslisten. Det er tit folk med en mellemlang videregående uddannelse og arbejder som socialrådgiver, pædagog eller andet inden for det pædagogiske eller sociale område, som stemmer på Enhedslisten. Ellers har man ingen uddannelse. Faktisk er mange af deres vælgere ufaglærte. Det er også undersøgt, at deres vælgere er dem med den laveste gennemsnitlige indkomst.